Hos Solsejlspecialisten har vi igennem tiden fået en del erfaring med salg af solsejl til børnehaver. Og vi har sat ekstra fokus på nogle punkter, som gør, at vi sammen kan få skabt nogle funktionelle, brugbare og smukke løsninger til glæde for vores skønne unger. Vi har selvfølgelig allerstørst fokus på børnenes velvære og sikkerhed, og med Leipas Pro solsejl så opfylder vi kravet om UPF10 UV-beskyttelse, og desuden er tekstilet vandgennemtrængende, og derfor vil der aldrig være risiko for ophobning af vand oven på solsejlet. Når vi møder personalet ude i børnehaverne, så får vi altid besked om, at det bare skal virke. Og selvfølgelig skal det det. Personalet er der jo for børnenes skyld, og det med solsejl, det skal bare være nemt og lige til. Holdbarheden er også vigtig. Jo længere tid et solsejl holder, jo billigere bliver det i længden. Og derfor insisterer vi på at vejlede jer til den korrekte opstramning, størrelse og så videre. Stramme solsejl giver længere levetid, men desuden giver det også ståhøjde under sejlet, så personalet let kan være tættere på børnene, også når de sidder i sandkassen. Hvis du har haft det her problem, så ved du helt sikkert, hvad det er, jeg taler om. Med den rette vejledning til at få bestilt den rigtige størrelse, og det tilbehør, som skal bruges, så er du jo nærmest allerede i mål. Så lad os gøre det helt simpelt for jer. Send os målene mellem jeres stolper og gerne et billede, så laver vi en teknisk tegning, hvor vi sikrer de korrekte strækretninger, størrelse på sejl og plads til opstramningstilbehøret. Og ja, det ser sikkert lidt avanceret ud, men det skal du slet ikke tænke på, for vi synes faktisk, at det er ret nemt og lige til. Når du har gjort det, så sender vi dig et tilbud, som du kan acceptere, og så modtager du de ting, som du skal bruge til en løsning, der bare virker helt simpelt og lige til.